Så nu har Mathias gerne lige vise min fyrværkeri. Så har vi 3 hæksygelpakker til Hansen blandet. 5 Primo Fix. Så der finder en pakke for restsalget for til Hansen. Og så til landet med en pakke hæksyge på fod, håndgranater, sådan der blinkende det der. Sådan der, hvad fanden, ikke huske hvad det hedder. Et eller andet. Så har vi et batteri. Et fint batteri. Meget god kvalitet. Og masser af Dragon Ball. Og så et Dragon et eller andet. Og sådan der. Så er vi romerlys. Ej, på det. Fontæner. Et større fontæner. Og så har vi lige her, så har vi 3 af sådan nogle der skyder op i luften på til Hansen. 2 fra et eller andet restsal. Og så lidt par raketter fra til Hansen. Fra restsalget. Og så den store raketter, for jeg fik så et bomberør, rabatbomberør fra til Hansen. Med 4 faldskærmsraketter. Og så har vi lige sådan hjemmelavet et eller andet her. Og så har vi lige et kanonslag her. Det er sgu godt. Og her ved det ekstra, har vi også et. Og sådan noget. Det er lige det, jeg vil lige hurtigt vise jer. Du har et godt nytår alle andre. Moin!